Jamen hej og velkommen. I dag skal vi lige have lavet nogle herrefrikadeller, og det er ikke sådan nogle umiddelbart tøsede, femsede frikadeller, som man ellers kan finde rundt omkring på det store internet. Og til det skal vi bruge 3 spor bede hvidløg her. Det skal ikke være så meget. Vi skal bruge 1,5 oksekøds bouillonterning, 1,5 kilo fars, det har vi her. Så skal vi bruge rasp, 4 æg, salt og peber og cirka 600 gram løg. Mellem 600-700 gram, sådan cirka der. Og så har vi her 2 deciliter vand. Og det skal vi bruge til at opløse vores bouillonterning. Så jeg starter lige med at fyre op i den lille kakkeovn. Så har jeg en lille gryde, hvor jeg tager vores vand op i her. Så kigger vi den vej. Så tager vi vores bouillonterning, 1,5 bouillonterning, det ryger bare direkte op i her. Og så stiller jeg lige den over de varme blus, så vi lige kan få den kogt af. Og det skal vi, vandet det skal vi bruge til at blende sammen med løgene. Men løgene de skal blendes. Det kan måske komme som et kæmpe chok for mange. Men det er altså noget vi gør. Det gør vi altså her. Der blender vi løgene. Den anden dag, der så jeg, der var en stor dansk kok med mindst 5 eller 10 kokkehuer. Han sagde, hvis man ikke skar løgene, det er jo ikke nok bare at hakke dem, de skulle skæres i små bitte stykker. Så kom frikadellerne til at lugte sved. Men han har vist aldrig været ude i samfundet og lugte nogen, som det lugter virkelig af sved. Jeg kan huske i mine unge dage, der var der en pige i omgangskredsen. Hendes storebror gik aldrig i bad. Hvis den havde lugtet som frikadeller, så var der ikke nogen i Danmark, der havde spist frikadeller nogensinde igen. Aldrig. Det ville de godt nok aldrig have gjort der. Så det er sådan lidt, hvor meget man kan bruge alle de der store kokkehuer til. Det kan man ikke bruge til så forfærdeligt meget. Åbenbart. Jeg kan også huske en arbejdsplads, jeg var på. Jeg fik for satan. Der var der også en, han gik heller aldrig i bad. Og hvor du har set det i lastbiler. En lastbil med hovedet ud af vinduet i sådan 3-4 timer med sådan en type, som der aldrig går i bad. Vi lugter ikke af frikadeller. Det gør det godt nok ikke. Det er da noget af det klammeste, vi umiddelbart har oplevet. Så skal vi bare lige have det her. Så kan vi jo lige køre den der lidt op først. Altså det vil den ikke helt være med til. Så går den lige en lille squeeze først. Her vi lige. Så prøver vi igen. Og den blender vi bare rigtig godt sammen. Det sker der overhovedet ikke noget ved. Mellem det kan vi jo lige tage vores æg og køre heroppe i. Så skal vi lige have noget salt. Og det kan spare her. Her har vi lige halvanden teaspoon til at spare. Der er jo salt i bouillonterningen. Der er ikke ret meget peber i, så vi skal lige have en god skæb på det. Det er der enkelt.
1 og en kvart. Det starter vi med. Jeg tror jeg vist ikke, at det kan blive blandet ret meget her. Så er det vist, som det skal være. Så vil bare have det her nede i. Sådan der. Det bliver rigtig godt. Det gør det. Så kan vi godt lige få den her fjerne. Den skal vi ikke bruge mere. Den der er færdig. Så skal vi bare have vores rørmaskine op og køre her. Hvis man ikke lige har en rørmaskine, så må man jo lige skynde sig at sætte videoen på pause. Så kan man lige rende ud og købe en. De er ikke så fanden styre. Og der får vi det rørt godt rundt. Det skal bare mixes rigtig godt. Og grunden til at jeg blender løgene, det er simpelthen, jeg vil ikke have de der løgstritter der, de stikker ud af sigerne på løgene. Det bryder jeg mig ikke ret meget om. Nu får vi det pisket rigtig godt rundt der. Og så kan vi lige tage lidt rasp. Der igen, det må man lige køre sådan lidt på gebylen. Det skal jo ikke være helt en franskbrødsteg. Og det rasp jeg bruger her, det er sådan en grov en. Det er sådan en, de bruger på KFC og sådan nogle steder. Sådan ret grov struktureret. Det kan vi godt lide her. Og den skal lige have lidt mere. Nu begynder den at være der. Skal den ikke have mere? Skal den ikke have mere end det der? Nej, vi bruger heller ikke, jeg bruger heller ikke mel, det gør jeg sikkert. Så er vi ved at være klar til vores fart. Det skal i lidt af gangen. Så tager man lige sådan en klump, så den bliver godt mast ud der i det hele. Nu i dejen. Man skal passe på sine fingre, når man laver sådan noget her. Det skal man. Ellers så ryger der sgu en finger med i frikadellefarsen. Man kan godt se, at det begynder at blive mere stiv i det. Det kommer lige så stille. Mere fart, man kommer i her. Det skal bare blandes rigtig godt rundt. Nu skal vi ikke nå. Den her fars, den er meget fedtfattig. Jeg tror da lige, vi skal få den ud på den her. Og hvis farsen den er lidt for blød i det i betrækket der, nu må vi lige se, når vi er færdige, hvordan det hele det kommer til at spille an. Det skulle gerne være sådan, det hænger lidt op ad siderne. Hvis det ikke gør det, så tilfører vi lige lidt mere rasp. Det kan man godt. Så lader man det bare lige stå og køre rundt. Lidt ekstra tid der, det sker ikke noget. Det er lige så stille begynder at hænge godt fast. Så er vi færdige med vores fart. Der kan man godt se, den skal lige hænge lidt mere ved. Så vi skal lige have 5 gram mere, det skal ikke være så meget.
sprøjter lidt. Sådan er det. Det må vi lære at leve med. Nu kan man begynde at høre det. Det begynder at synge rigtigt. Så er vi lidt så. Så lige skrue lidt ned i hånden her. Så skal vi simpelthen lige have. Vi skal lige have vores sider her. Det skal vi lige have ned i. Så skal vi altså. Så kan vi lige se, hvor den er. Vi kan godt lige tage lidt mere. Så har vi lige lidt mere her. Sker der ikke noget af. Så det giver mig sådan. Der brugte vi. Altså det her det er jo grov, så vi har brugt cirka 700 ml grov rasp. Du skal ikke det fine, fordi hvis det var det fine, så skal du kun bruge, hvis du bruger det fine rasp, så skal du kun bruge det halve. Så har vi det sidste her. Sådan. Nu er den sat med godt fedtet sammen, den der så. 800 millimeter eller milliliter grov rasp. Og hvis det er det fine, så skal du ikke bruge mere end det halve. Det bliver jo bare noget forfærdeligt noget. Det gør det altså. Godt hænge lidt ved. Sådan er det. Det er ikke rigtig der rundt på. Så jeg gør gerne lige, at når jeg gør den der flap der ren, så tager jeg lige en ske, og så vender jeg lige dejen rundt. Med en stor ske. Så vi får det hele jævnt godt sammen. Det her det er noget virkelig grovhakket fars. Ja. Der kan man godt se, det skal lige i køleskabet i en lille halv times tid. Skal det lige stå i køleskabet en halv time til 3 kvarter. Skal den lige stå og trække i køleskabet, så den bliver helt kølet ned igen. Så kan vi godt få den der op igen. Så har vi lige det sidste. Kan man godt sige, at den kan simpelthen ikke blive mixet mere sammen nu, end den er her. Det kan umiddelbart ikke lade sig gøre. Der kan vi godt gå ind og så sige, at den er færdig. Den er færdig, ja. Den her op. Så er den her igen. Det er meget grovhakket, det her. Det er grovhakket og fedtfattet. Det gør jo heller ikke noget. Det er ikke meningen, man skal blive tyk af frikadeller. Det er ikke det, man skal blive tyk af. Og grunden til, at jeg laver 1,5 kilo og ikke bare et halvt kilo ad gangen, det er, at jeg magter simpelthen ikke at stå og lave frikadeller hver uge. Og det er jo også dejligt lige, at man har til et stykke brød, man lige kan tage ud af fryseren. Jeg plejer at lægge dem i sådan nogle poser med en 4 stykker i. Så har man altid lune frikadeller, eller man kan jo hurtigt lave en sovs. Det tager heller ikke lang tid, og så koge nogle kartofler, så har man frikadeller den der også. Det tager ikke lang tid. Så skal vi lige se, om vi kan finde en stor ske her. Så tager vi lige og får siderne gjort lidt rene her. Sådan der. Man kan godt fornemme, at den er, som den skal være. Den er ikke helt fuldstændig stiv og fast. Den har sådan lidt blævret tendenser. Det er lidt ligesom en, hvad kan man sige, sådan en budding.
være lidt ligesom en budding. Og så får vi bare det lige mos sammen her. Så vi får de værste af de der store tråde der most ud. Som der var der før, fordi det er så grov. Det er rigtig grovhakket det her. Så det bliver rigtig godt. Det er rigtig godt. Og frikadeller, de er utrolig frysegnet. Der er ikke noget at komme efter der. Der er ikke et øje, der kan smage forskel, hvis du lige tager dem ud fra fryseren, og så direkte i mikroovnen. Bare lad dem blive i fryseposen. Altså, du skal selvfølgelig åbne fryseposen, det er klart. Så det ikke hele springer i luften der. Og så smider du dem bare i mikrobølgeovnen. 700 watt, cirka mellem 5 og 7 minutter. Så skulle de jo lige være klar til at køre af der. Det er rigtig godt det her. Den er sådan lidt blæver i det. Men nu er den jo selvfølgelig også, den er jo ikke helt iskold. Så den bliver mere fast i betrækket, når den lige har stået i køleskabet en halv til en hel time. Det er rigtig godt det her. Det bliver nogle herrefrikadeller. Det er jo også det, vi var ude på at få lavet, så vi ligesom har en anden opskrift, der ligger en sådan lidt mere fimset frikadelle der med mel og mælk. Det bliver jo nærmest ligesom sådan en slags havregrød. Det er jo lige før man sidder og spørger, skal vi tage mælk og smør og sukker på den frikadelle? Det skal man ikke på den her. Det er en herredelle. Så den stiller jeg lige i køleskabet, og så kan vi jo lige se, hvordan den kommer til at opføre sig på panden. Så har vores bar stået i køleskabet i små 3 kvarter. Og så er vi sådan set klar til at gå videre i teksten med at få stegt vores frikadeller. Og jeg gør gerne det, jeg putter dem på i sådan en alubakke og så ind i ovnen med cirka 170 grader. Så de ligesom kan stå der og blive stegt helt igennem. Så kan man godt køre ved lidt rørtemperatur. Og jeg bruger olie. Der er jo nogen, der bruger smør. Det er nok, hvis de har en 12-15 kokkehuer, så gør de gerne det. Og så har vi vores redskaber her til, når vi begynder at stege. Den her ske, den lader vi blive i farsen. Den skal vi ikke umiddelbart have blandet sammen med de stegte frikadeller. Og jeg gør så det mellem hver pandefuld. Der stiller jeg farsen i køleskabet, så den holder sig kold. Fordi det er alligevel noget at stege 1,5 kilo frikadeller. Det er jo ikke... Der er jo til et stykke tid og flere personer. Man kan jo tage og skale opskriften ned, hvis man ønsker det. Så kan man jo skale den bare, dividere eventuelt det hele i 3 eller 4. Så kan man jo skale det ned, ligesom man har lyst til. Så tager vi noget olie. Vi får den her fedtet godt ind i det olie, det varme dejlige olie her. Og så skal vi bare lige have ned i farsen. Jeg bryder mig ikke om, at frikadellerne er alt for store. Så tager man bare lige at køre rundt. Det er sådan ganske nemt. Så får vi lige lave sådan en lille kugle her. Og så starter vi klokken 12 herovre. Så kan godt lige tage lidt af farten af der. Så tager vi olie på igen. Og så gør vi det en gang mere. Så lægger vi så på derude. Så bliver det klokken 1. Og nu er klokken nok 1, der er olie på igen. Og så tager vi lige. Så kan vi have så meget ud af det. Vi skal bare lige have det der i, så den ligesom bliver pakket godt. Og så igen. Så har vi lige en skedefuld her. Så får vi lavet sådan nogle fine små kugler. Og den får vi bare lige smække på. Sådan. Igen.
Altså jeg synes, personligt så synes jeg det er bedre, at man laver dem lidt mindre, end man laver dem lidt større. Fordi så kan man jo spise flere. Så kan man godt tillade sig at tage en 3-4 stykker, i stedet for bare, man laver dem lidt store i betrækket, så kan man jo ikke rigtig tillade sig at tage en 4 stykker. Vel? Så begynder folk jo at kigge mærkeligt på en. Så tænker de, hvad er det, det er jo virkelig et menneske, det der. Der spiser sådan nogle store boller. Ja. Men det kører godt igennem her. Så det kører det rigtig godt igennem. Så kommer den derovre. Så lige her i sidste par stykker. Der blev så bare lige en til midten. Så står vi skeen tilbage, og så i køleskabet med den her. Det er også godt skrue ned, det begynder allerede her. Ja, det er allerede fine. Dejlige brune. Det har været sådan lidt mørkt i trækket, det sker der ikke noget af. Det gør det ikke. Ja, så skal lige have lidt mere derovre. På den bagerste række. Det så tager det lige pludselig ikke ret lang tid at stege frikadeller, det kan man hurtigt komme om ved her. Det kan man ret hurtigt komme om med. Så vil vi lige se, hvordan den er lige. Den er måske lige i underkanten. Der kan man ret hurtigt komme om ved at få stegt frikadeller på den måde her. Og så ryger de bare op i alubakken ind i ovnen på ca. 170 grader. Og så ligger de derinde, og så bliver de lige stegt helt igennem. Det tager umiddelbart ikke ret lang tid. Det gør det altså ikke. Og så har man frikadeller til dagen og vejen. Ja. Det er et par dage jo. Ud af vores fart, så bliver der vel. Ja. Det var lidt det. 2,5 kilo. Der bliver vel cirka 2,7 kilo frikadeller. Det er 1,5 kilo far. Og man skal ikke være så bange for, når de ligger inde i ovnen der, at så får man jo, og de første her, de bliver der i hvert fald totalt stik. Men det gør de altså ikke. Altså, det skal man ikke være bange for dem der kommer ovenpå. Der kommer der jo dejligt saft ned. Ja. Og dem her, de holder på saften, fordi vi har brugt rask og ikke mel. Så det kommer til at holde godt på selve saften inde i frikadellen. Der er ikke noget med, det render fra os. Det er det ikke. Man skal heller ikke være bange for, at resten den begynder at så siger de, når den suger alt olien. Det kan man jo tydeligt se, det gør den ikke. Den har suget alt, hvad den kan suge. Det har den. Den har suget alt det der bouillon og saft fra kødet. Det var en god saft, der var der i. Og det dufter simpelthen helt fantastisk, det her. Så kan de der store kokkehuer der, de kan godt gå hjem. Dem har vi ikke brug for mere. Ikke til at lave frikadeller i hvert fald. Vi jo kan en anden sted hen og lave mad. Vi er ikke på danske kroer, vi skal begå sig. Det gør det ikke. Det er helt fantastisk det her. Jeg kan godt lige tåle lidt mere. Det sker der ikke noget der. Så kunne jeg jo lige tænde på ovnen i mellemtiden.
det sker der ikke noget. Og de smager også helt fantastisk, når man tager dem lige en tur fra fryseren og så ind i mikrobølgeovnen. De er dejlige, saftige. Det er ikke sådan noget tørt pap. Men der er mange opskrifter, man kan finde rundt omkring på det store internet. De er nærmest sådan, som pap. Sådan nogle papfrikadeller. De er utrolige. Så skal vi bare have den der her. Så ryger de ellers bare over i. Og det kan være, vi skal bruge vores fangarm. Nu vil vi tage vores fangarm her. Sådan der. Det var fint, ja. Det får man simpelthen ikke bedre. Og det er godt lige at tage panden af, og så få den kølet ned imellem hver træk. Det gør jeg gerne. Sådan der. Så skal vi bare lige have dem her ned i bunden her. Det er bare sløjer. Så var allerede det første træk klar til at lige ryge ind i ovnen og så køre færdigt derinde. Det skal man ikke stå og døjes med, og så risikerer man at servere rå frikadeller. Det vil vi ikke. Så man kan godt køre ved en lidt højere temperatur, og så sætter man dem lige i ovnen. Det bliver rigtig gode, dem her. Men nu vil jeg slutte, og så kan for denne gang, og så kan vi jo lige, eller jeg kan lige tage et billede af det her, og så lægge op og i bunden af videoen, så man kan se, hvor mange der egentlig blev ud af 1,5 kilo fars. Så jeg vil sige tak for denne gang, og på gensyn.